Himmeløv Vædeløv Gymnastik, Idrætsforening og Boldklub har 90 års jubilæum her i oktober. Og vi er taget ud i blæseværet for at se, hvordan det er at spille fodbold her i Himmeløv. Og senere så skal vi se på, hvordan det går med gymnastikforeningen og håndboldspillet. Nikolaj, hvor gammel var du, da du startede med at spille fodbold? 5 år, og så stoppede jeg, da jeg var 6 år, og så startede jeg på det her hold igen. Og hvad var det, der gjorde, at du stoppede? Det var, fordi jeg var så interesseret af den badmintonhal derovre. Så jeg blev ved med at blive bedre til badminton. Så gik jeg bare op i det, indtil jeg blev 6 år, så blev jeg bare ved med at spille badminton. Og så lige pludselig, så var der noget, at jeg fik sådan noget mærkeligt noget, at jeg så alle mine venner, de var bare så gode til fodbold, så tænkte jeg, jeg vil blive endnu bedre end dem. Og så startede du til fodbold igen? Ja. Hvad kan du godt lide ved at spille fodbold? Være sammen med holdkammeraterne og bare spille kamp og hygge os lidt. Og hvor meget spiller du sådan i løbet af en uge? 3. Og så også kampe, det er jo nok 4, hvis vi gælder kampene. Men hvad kan du bedst lide, at være til stævner eller være til træning? Træning. Og hvad er der sjovt ved at være til træning? Man bliver bedre. Man tænker sig om, når man laver finter og sådan noget, man bliver bedre til det. Har du så et eller andet fodboldidol, som du synes er rigtig sejt? Ja! Og der er jo godt nok ikke andre, der synes det, men jeg kan godt lide det. Risa Dumisi fra Brøndby. Okay, ja. Han er meget lille, og han er rigtig hurtig. Og han viser, hvordan man skal spille fodbold, når man ikke er særlig stor som de andre. Er det sådan, du gerne vil være? Ja, hvis jeg ikke bliver større end det. Men det med at være hurtig, det kan man vel altid bruge? Ja. Er du så den, der scorer mål, eller hvilken placering har du på holdet? Jeg spiller mest forsvar eller midt, men jeg ligger meget op til mål. Jeg er ikke så god til at score kasser. Jeg brænder hele tiden. Men hvad er det så, der betyder noget? Er det hvordan du selv spiller, eller hvordan I har det med hinanden på holdet? Det ved jeg så ikke lige. Men for eksempel i dag, når du skulle til træning, hvad tænker du så, når du skulle ud af døren? Tænker du, det er surt at skulle være afsted igen, når du nu har været i skole og måske er lidt træt? Nej, jeg glæder mig bare til fodbold. Du glæder dig til det? Ja, og hvad er det, du glæder dig til? Bare være sammen med vennerne og træneren og blive bedre. Og hvordan har du det sådan i kroppen, når du er færdig med at træne? Jeg tænker, træt, nu skal jeg bare hjem og slappe af. Se noget fjernsyn og læse lidt, hvis jeg har lektier for. Nederen. Kasper, hvor længe har du været træner? Jeg har været træner i 4 år, snart 5 år, siden 2011. Og hvad var det, der fik dig til at melde dig som træner? Jamen, det var der flere årsager til. Den primære årsag er i første omgang, at ens egen søn bliver involveret i fodbolden. Og den anden årsag er også, at jeg skylder lidt til systemet, fordi jeg selv er vokset op i en fodboldklub og har spillet fodbold altid. Og har haft frivillige trænere, som har taget sig af mig selv og mine rigtig gode kammerater dengang, og har givet os fantastiske oplevelser. Så for mig er det sådan todels, at jeg føler mig forpligtet, fordi min søn spiller, og så føler jeg mig forpligtet på at betale tilbage til de frivillige trænere, som man ikke selv fik takket dengang. Fordi som ung dreng har man ikke fokus på, at der er rigtig mange frivillige kræfter bagved træningen. Så det var sådan todelt. Og nu synes jeg også, at man fungerer som træner i nærmiljøet og giver ikke bare ens egen dreng, men også hans kammerater mulighed for at være et sted og lave det, de elsker. Så der er sådan forskellige årsager til det. Men i første omgang bliver man trukket ind, fordi ens egen dreng starter op. Det er ligesom det er bevæggrunden i dag for at gå ind i frivilligt arbejde. Det er, at man har en eller anden familiær forpligtelse eller familiær forbindelse til det, der foregår. Så. Og det vil sige, at man kan starte med at spille fodbold allerede som 4-årig? Man kan starte som 4-årig. Jeg tror faktisk, Himmeløv har en ordning nu, hvor de starter helt ned i 2-3-årsalderen. Det er ikke så meget fodbold, det er mere bare at komme ned og lege med en bold, og kaste med en bold, og trille med en bold, og sidde på en bold. Så man starter tidligere, end man har gjort før. Men kalder det ikke fodbold, men kalder det mere leg med en bold.
og så er de i gang en times tid, og så får de lidt frugt herinde, og så er der et par unge, søde ungdomsspillere, som ligesom organiserer træning for dem. Så, og nu er du så træner for de 9-årige drenge. Ja, korrekt. Hvad lægger du vægt på den aldersgruppe der? Jamen for den aldersgruppe skal det være sjovt. Der skal være en glæde ved fodbold. De skal synes, det er sjovt at komme til træning, og de skal også flyttes, når vi træner. Altså, det er ikke sådan en SFO-ordning. Det plejer jeg at sige til forældrene og mine medtræner, at vi er her også for at flytte dem fodboldmæssigt. Men det kan man sagtens gøre ved at have glæden med i fodboldspillet også. Så vi har et mål med, at når de kommer, drengene, og så til de går, der skal de gerne have lært noget. Og det forsøger vi så at krydre med, at det samtidig skal være sket. Så at flytte dem fodboldmæssigt med sådan nogle tekniske ting, og så med smil på læben, det er vores indgang til træning. Og hvad så, når I er ude til stævner? Hvordan klarer I så det der med at tabe og vinde med samme sind? Jamen det er svært. Det er også en del af det at gå til fodbold, at man skal lære, at det ikke altid går den vej, at man kun vinder. Så de skal også lære at håndtere nederlag. Heldigvis er der mulighed for at tilmelde drengene på forskellige niveauer til forskellige typer af stævner. Så det er sådan, at i dag, heldigvis, er der nogle systemer, som gør, at alle ligesom oplever glæden ved at vinde os. Men det er klart, at de skal lære at tabe, de skal lære at lave fejl, og de skal lære at bakke hinanden op, selvom at de kikser og ikke vinder pokaler og medaljer, som de jo gerne vil vinde. Ikke? Men hvad kan du gøre for at motivere drengene? Til stævne eller til kamp? Ja, jamen, det er også svært. Altså, der var en klog mand, som fortalte os til et foredrag, at hvordan skaber man sult i paradis. Og det er svært, fordi i dag har børn rigtig mange andre ting, de kan lave. De har en iPad, de har en telefon. De behøver ikke at komme uden for en dør, så kan de være sociale sammen med deres venner via internetspil og alle mulige andre ordninger. Så der skal laves en meget større indsats i dag for, måske ikke så meget ved min aldersgruppe. De synes stadigvæk, det er sket, og de har ikke så mange andre muligheder stadigvæk for at være sammen socialt, medmindre de går til en idræt. Men når de bliver et par år ældre, så er der rigtig mange andre alternativer til dem. Så det er en udfordring for en fodboldklub, og en badmintonklub, og en håndboldklub, og alle mulige andre klubber, det er at holde på drengene, når de bliver lidt ældre. Så det er noget, der er meget fokus på, ikke bare her, men i andre foreninger også. Hvad gør man ved den aldersgruppe? Men der tror jeg på, og vi tror på, at hvis de har glæden ved fodbolden, hvis de stadigvæk får nogle sociale relationer på tværs, som de ikke kan opnå andre steder, så tror jeg på, at vi kan holde dem i vores forening hernede. Og hvad er målet med aldersgruppen her på længere sigt? Ja, målet ved at gå til fodbold, det er 100%, at de skal have glæden ved fodbold, og de skal få nogle oplevelser, som de kan tænke tilbage på. Fordi vi ved, og alle trænere ved godt, at jeg har 50 drengene løbende herude bagved nu, og hvis vi er heldige, så er der måske en enkelt af dem, som kan drive det lidt længere end de andre. Men langt, langt hovedparten af dem kommer aldrig til at leve af at spille fodbold. Så derfor er det vigtigt for os, at vi giver dem nogle ting med, som de kan huske tilbage på med glæde. Og det er det sociale, det er venskaber, det er at have været på nogle gode ture og have nogle gode oplevelser, som de kan huske tilbage på. Så det er helt klart drivkraften for mig som frivillig træner, det er, at de her drenge, når de engang stopper og benene ikke kan holde til det mere, så kan de se tilbage på nogle sociale oplevelser, som er specielle og unikke. Så det er formålet. Og hvad får du selv ud af at være træner? Jamen, jeg får det ud af det, at når jeg lige om lidt skal gå over til de her drenge, så kigger de op på en, og så glæder de sig til, at vi skal i gang. Og de spørger, hvad skal vi lave i dag? Og altså, hvad skal vi lave i weekenden, og vi glæder os, vi skal på tur i weekenden osv. Og når man træner, og man kigger rundt på et anlæg, hvor der er 300-400 andre drenge, 200 andre drenge, der er i gang, så bliver man sådan helt varm ind i og tænker, hvor er det fantastisk, at der er de her muligheder for at være sammen med sine kammerater på andet end bare en skolebænk, men at de også kan være aktive med det, som de elsker allermest, og det er den der runde kugle. Ikke? Så for mig, der får jeg det tilbage, at jeg kan se i øjnene på drengene, at de elsker det her. Så det er løn nok i sig selv. Ikke? Simon, hvornår startede du med at spille fodbold? Når jeg var 5 år. Og nu er du 9? Ja. Hvad kan du godt lide ved at spille fodbold? At man kan være sammen med vennerne, og så når man også tager det seriøst. Og hvor mange gange om ugen træner du? Sådan 3 gange om hverdagen,
og så kamp om weekenden. Og hvad synes du om at spille fodbold? Jeg synes, det er helt vildt sjovt. Hvad er det ved det, der er sjovt? At man kan være sammen med vennerne, mens man spiller. Er det nogle af dem, du også går i skole med? Ja. Spiller I så også fodbold op i skolen? Ja. I frikvartererne? Ja. Kan du slet ikke få nok af at spille fodbold? Nej. Og hvilken plads spiller du på holdet? Plads? Jeg spiller for det. Jeg vil helst spille forsvar. Er du god til at stoppe dem, der kommer og skal score mål? Ja. Så det er rigtig sjovt? Ja. Er du nogensinde ude for, at du går glip af en fødselsdag eller sådan et eller andet, fordi du skal til træning? Ja, jeg går glip. Jeg går glip af nogle gange, så hvis der er sådan noget arrangement med klassen, sådan ligesom sådan noget, hvor vi kunne tage på lege med klassen, så vil jeg hellere til kamp. Så du vælger selv? Og nogle gange dropper jeg også nogle få fødselsdage. Fordi fodbolden er det vigtigste? Ja. Men det synes min mor og far ikke. Thijs, hvornår startede du på at spille fodbold? Når jeg var 4 år. Da du var 4 år? Hvad var det, der fik dig til at spille fodbold? Kendte du nogen, som spillede i forvejen? Det ved jeg ikke, men... Eller var det din far, der tog dig med? Ja, det tror jeg. Og nu er du 9 år, så du er allerede en af de erfarne. Ja. Hvad kan du godt lide ved at spille fodbold? Man har det hyggeligt, og at man er sammen med sine venner. Og dem, du er på hold med, er det også nogen, du går i skole med? Ja, det er det. Og hvilken plads spiller du på holdet? Jeg spiller midtbane. Så du er nogle gange nogle af dem, der lægger op til målen? Ja. Hvad kan du allerbedst lide ved at spille fodbold? Jeg kan allerbedst lide, at score mål. Og hvordan jubler I så, når I har scoret? Jeg jubler ikke. Jeg løber bare ned og er klar igen. Så er du klar igen? Ja. Ove, du har været formand for foreningen her i 2 perioder. Ja. Og hvad har du fået ud af det at være formand? Jeg har sådan set været med til at flytte foreningen fra de gamle baner nede bag købmanden og mellem Præstegården og købmanden og Gadekær og så Klokker Mortensen, som havde en flok gæster, der også var interesseret i fodboldbanen. Dernede, der startede vi. Og der var samtidig Gadekær rent over, så havde vi jo lidt arbejde med at gøre banerne klar. Og de skulle både kridtes bagefter, at man havde fjernet vandet, og hvad der nu ellers skulle være. Ja. Det var begyndelsen for mig altså på min formands problemer. Og så måtte man jo i gang med kommunen og spørge dem, hvordan de havde tænkt om at udvikle himle og sådan noget, for vi kunne ikke blive ved at soppe i vand. Og så fik vi aldrig spillet kampene jo. Men, og så har det jo udviklet sig gevaldigt til de baner, ja, man har i dag. Ja, men det gik jo så videre. At vi så kom op på den nye bane bag centret, der gik vi og rev baner af dengang, så vi kunne komme videre i systemet med at så græs og bygge klubhus, som vi selv byggede også i den periode. Så det har jeg også været med til. Også klat mursten op. Er der noget, du særligt glæder dig over i den udvikling, som klubben har været igennem? Jeg glæder mig meget over, at vi kom igennem med at få ligesom afklaret, hvor Tre Kroner skulle have deres fodboldbaner og sådan noget. Det var ret væsentligt for mig at se i perspektiv af, at de lå så nær ved. Og så ville det være meningsløst, at kommunen skulle ofre en hel masse penge der. Så det kørte jeg lidt som argumentation for, at vi kunne flytte.
den sidste gang herned. Og hvad var det, der oprindeligt fik dig til at gå ind i foreningsarbejdet? Det var simpelthen familieforholdene derhjemme. Far, han har været formand i ude i Torkelstrup, den der hedder Thor. Og så da han kom til Himmeløv, så kunne han jo selvfølgelig ikke lade bolden være. Så han var også med hernede, og så skete det ikke være en bedre, end da man blev gammel nok. Så, og jeg var dertil over for unge på det hold. Så fik jeg lov at køre med ned og træne, og far trænede der. Så altså, jeg har virkelig været med fra start af. Så du er vokset op med fodbold? Ja, det kan man godt sige. Og du spiller jo også stadigvæk selv? Jo, det gør jeg. Og hvad kalder I det? Grand old men? Ja, vi har mange niveauer, for at sige det på den måde. Vi starter med old boys. Det hed det, da jeg begyndte. Og så har vi fået lagt efterhånden til med ultraer og veteraner og superveteraner og old masters, grand old, og jeg ved ikke hvad. Så man kan simpelthen spille fodbold hele livet? Det kan man. Og holde sig ung på den måde? Det håber jeg. Jeg bliver jo ikke yngre, desværre. Men man holder sig nogenlunde i form, ikke? Det regner der med. Og hvad er det for en glæde, du har ved sporten? Hvad glæde vi har? Ja, det er både det sociale. Det var jo altid spændende, om man nu kom på hold og sådan noget, da man var barn, ikke? Og yngre og lignende. Og så ligesom holdt gejsten oppe hos de øvrige, det har jeg også altid syntes var en vigtig pointe. Og hvad tænker du på nutidens børn? Hvad får de ud af at være med i sådan en fodboldklub? Jeg vil da tro, de har noget af de samme glæder, som vi andre har haft. Det kan jeg ikke se andet. Og jeg hørte jo også, at træneren han var inde på området omkring det sociale. Og det er jo meget væsentligt. Og så lavede vi jo nogle ordninger, da jeg var ungdomsformand senere, hvor de så godt kunne bruge mig der. Hvor vi sådan ligesom sagde, at forældrene skulle deltage for, hvad skal man sige, at børnene kunne trives bedst muligt med at køre og træne og ellers supplere, hvor vi manglede arbejdskraft. Og det er jo altså lidt af et kunststykke for sådan nogle kabaler til at gå op, det må jeg indrømme. Men hvordan er forældreopbakningen? Den har altid været strålende, mens jeg har haft med det at gøre. Det må jeg også sige. Og det er den stadigvæk, så vidt jeg kan fornemme. Carsten, hvad er det vigtigste for HVB, altså fodboldklubben? Det er at få fastholdt de mange spillere, vi har i dag. Altså, det er et stort arbejde, der ligger dagligt at få både på at udvikle de her spillere, vi har, men også at få fastholdt de spillere til klubben. Altså, der er stor konkurrence både i byen og uden for byen omkring det her med at få så mange fastholdt i sporten. Og det døjer vi også med i Himmeløv. Men I har jo omkring 1000 medlemmer. Ja, på fodboldplanen, der var vi jo cirka 1000 indtil vi et sidste år eller for to år siden her blev dels, hvor Roskilde Pigefodbolds således at vi er 800 drengespillere, og så er vi så de her 200 piger, der så er gået til Roskilde Pigefodbold. Men hvad kan I gøre for at få flere medlemmer? Jamen det er jo det, vi arbejder jo kontinuerligt i bestyrelsen og i klubben i almindelighed her. Der har vi så det nye tiltag, vi har lavet her, der har vi jo etableret vores egen teknikskole, dels for vores egen spillere, men det er også et åbent tilbud for spillere udefra, for at det handler jo om at gøre sig selv attraktiv som klub og kan komme med nogle ekstra tilbud, som måske mange andre små klubber ikke kan. Vi har også lanceret en ny forening under HVB, som er blevet godkendt af Roskilde Kommune som en folkeoplysende forening. Og det er HVB e-sport. Det handler om at spille FIFA, PlayStation, fodbold. Så det foregår inden for
Altså, vi har jo meget med fodbold nu på banerne, nu har vi så også fodbold i klubhuset. Og det er også, fordi vi arbejder meget hærdigt i klubben på at få skabt mere liv i klubben. Så der skal være et socialt tilbud også? Præcis. Og hvad gør I så for at sikre, at der både er bredde og elite i klubben? Ja, det er jo selvfølgelig stadig det her. Som klub, der ønsker vi både bredde, men vi ønsker også, at der altid er et tilbud til de spillere, som vil noget mere og kan noget mere. Vi har en begrænsning i klubben, for vi er først og fremmest en bredde klub. Men derfor skal vi have et tilbud til de bedste spillere, vi har. I dag der har vi jo et samarbejde med FC Roskilde, og det er jo korrekt, at vi har valgt i bestyrelsen at trække os ud af det samarbejde, som at være moderklub. Dermed ikke sagt, at vi har trukket os officielt ud som det at være samarbejdsklub. Det er det, vi arbejder lidt på endnu, hvem der skal være den kommende samarbejdspartner med HVB inden for talentudvikling. Men hvad er grunden til, at I måske stopper samarbejdet med FC Roskilde? Jamen, det er jo altså, det er en af årsagerne, kan jo så siges, altså lidt i forhold til, hvis vi skal blive lidt i den term, der har været lidt i FC Roskilde den seneste tid, det er jo det her med, DNA'et er ikke lige mellem hinanden. Altså, det passer ikke lige på hinanden lige nu her. Fokus har ændret sig. Det her handler om rigtig mange ting. Hvad vi vil, hvad FC Roskilde vil, og jamen, der har vi så bare vurderet, at forskellighederne og fokusen er en anden. Men får Himmeløv Vedløv Boldklub for lidt ud af at levere talenter til FC Roskilde? Jamen, det er jo en af parametrene, vi har vurderet, at det får vi for lidt ud af, ja. Så hvis de unge spillere skal have en gulerod, så skal det måske være et andet sted? Måske. Det er i hvert fald noget, vi skal have en snak om, hvad der skal til for, og vi føler, det er også attraktivt. Og nu sidder vi jo så her i en helt ny bygning, som er blevet indviet her for nylig. Korrekt. Hvad er det, I har fået? Jamen, vi har fået et spændt og nyt klubhus på 300 kvadratmeter. Det var også tiltrængt. Vi var ligesom vokset ud af eget hus, kan man sige. Kvæg, det er hele det store Tagrona-område, hvor vi kan mærke, at der er en stor tilflytninger til kommunen, hvor vi får flere medlemmer. Så vi har fået 300 kvadratmeter med fire nye omklædningsrum. Vi har langt om længe fået et opvarmet materialrum på over 100 kvadratmeter. Altså, det var en af de der ting, hvor vi siger, at klubben her brugte jo næsten 40-50.000 om året på nye fodbolde. Fordi tidligere der lå vores fodbold i en container, og lige så snart frosten den slog ind, jamen, så ved vi også, hvad der sker med læderet. Så kunne vi til forårets opstart, jamen, så kunne vi starte med at købe nye fodbolde til alle holdene. Så det glæder vi os over, at vi i 2016 ikke skal ud og købe nye fodbolde til alle hold. Så der har vi allerede sparet en masse penge. Og hvordan ser du fremtiden for klubben? Jamen, jeg ser faktisk rigtig mange spændende perspektiver for klubben. Altså, jeg synes, vi er gang i rigtig mange spændende ting. Dels også, fordi vi kan jo bryste os lidt af, at vi er en stor klub. Vi har volumen, og dermed kan vi også tillade os at gøre lidt flere ting. Fordi det er svært at drive foreningsfodbold i dag. Det kan vi jo høre. Nu sidder jeg i formandsgruppen under DBU sammen med en masse andre formænd for fodboldklubber, og jeg kan da godt høre, at der er nogen, der piver langt mere, end vi gør. Altså, det skal lyde for, men det er måske også størrelsen, der gør forskellen. Er problemet, at det er svært at tiltrække frivillige trænere, for eksempel? Det kan det også være. Altså, det arbejder vi selvfølgelig også voldsomt med i Himmeløv. Det skal der ikke være nogen hemmelighed. Altså, jeg vil så sige, vi er også heldige på mange parametre på også for frivilligheden, men det er andre områder, der kan det også være svært at få den hjælp, som vi altid godt kunne tænke os at få. Og hvad for et ry vil du gerne have, at boldklubben skal have? Jeg kunne godt tænke mig, altså, og det synes jeg jo allerede, vi er godt i gang med, jeg synes egentlig, vi har, altså, at det er et godt sted at være. Altså, det synes jeg også, det taler lidt for sig selv, altså, i forhold til, at vi har en stabil medlemstilgang. Altså, det skal være rart at være. Altså, vi har nogle helt klare holdninger til, hvad det er at være træner i HVB, og hvordan spillerne er. Så det synes jeg, vi lever godt op til. Altså, tror du, at der også er noget, der hedder Himmeløv Vedløv Boldklub om 90 år? Om det lige hedder Himmeløv Vedløv Boldklub, det ved jeg ikke, men jeg er helt sikker på, at vi stadig ligger her om 90 år. Men det bliver ikke med mig som formand om 90 år. Men Old Boys-spiller kan du vel godt blive? Ja, det kunne jeg blive.
Jeg kunne gå Ove Jørgensen i fodsporene, ja. Det kunne jeg. Tak. Og nu har foreningen jo så 90 års jubilæum. Ja. Har du nogle særlige ønsker til de næste 90 år? Ja, hvad kan man sige? Det spørgsmål har jeg ikke sådan spekuleret så meget på. Men det må da være, at vi kan bestå herude i den her lille afdeling. Eller lille. Vel, er det ikke Roskildes største forening, tror jeg nok, den er blevet til. Efter at vi har de store tilgange af unge mennesker ude fra Tre Kroner blandt andet. Og selvfølgelig også fra det øvrige del af både Himle og Vadeløv. Så du vil håbe på, at sporten stadigvæk vil have en stor betydning i fremtiden? Det vil jeg tro, og der er ikke meget, der tyder på, at nogen politikere vil røre ved det. Og hvis du skulle sige tillykke til foreningen, hvordan lyder det så? Hvis jeg skal sige det? Ja. Ja, jeg vil sige held og lykke og lige så god fremtid, som vi har haft over tiden. Så det vil jeg da godt. Der er i hvert fald god vind i dag. Der er god vind, ja. Så det håber jeg, at klubben også får. Tak skal efter de 90 år der. Tak. Og hvad drømmer du om sådan på længere sigt? Jeg er professionel fodboldspiller. Og hvad tænker du så? Skal du være den nye stjerne i Brøndby? Sådan om nogle år måske? Ja, hvis jeg bliver bedre, og jeg kan blive, så vil jeg rigtig gerne spille i Brøndby. Og hvad drømmer du om sådan på længere sigt? Vil du gerne være rigtig god? Ja, jeg vil godt være en professionel fodboldspiller. Ja. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Himmel og Hav! Hey, hey, hey! Superliga! Tak skal I have. Ja, det var det bedste. Ej, det var meget sygt.